Det, der har gjort mest indtryk, det er nok, at der er så mange her, der er opmærksom på, at man skal indtænke kurser og læring på tværs i organisationen. Og at at hele organisationen skal hænge sammen. At man måske i toppen af organisationen ikke ved bedst, hvad der er behov for nederst i hierarkiet. Jeg synes, han er meget spændende. Ham, der har holdt oplæg om kompetenceudvikling. Bent Gringer, ja. Jeg synes, han har meget ret i, eller det ved jeg ikke, men hans pointe om, at 40% synes jeg var rigtig spændende. I stedet for hele tiden at fokusere på, hvad er det, man skal undervise i, når man står over for sine kursister, så prøver jeg at tænke lidt, jamen, hvad skal jeg forberede? Hvordan kan jeg forberede det? Så have den der chance, og så huske opfølgningen. Jeg har tænkt meget, det der med at ringe til folk efterfølgende 14 dage efter og sige, nå, hvad fik du så ud af det, og har du brugt det? Det synes jeg er en vigtig pointe at have fået med i dag. Jeg synes, det mest interessante har været at opleve, at vi hver for sig fra mange forskellige sider alligevel er nogenlunde en del af den samme strømning. Altså, vi kommer med nogle pointer omkring, hvordan fremtidens læringssystem skal se ud. Og de er, når det kommer til stykket, ikke så forfærdeligt forskellige. Altså, vi er alle sammen optaget af brugerne, vi er alle sammen optaget af samarbejde, vi er alle sammen, altså, der er netværksspørgsmål, så det er interessant at opleve, at der er en udvikling i det. Talt om netværk, ja. Og jeg synes altid, det fylder rigtig meget for mig. Det er det der med, hvem man møder, og hvad det er for nogle snakke, man har indimellem. Ja. Og jeg synes egentlig, det hænger godt sammen med, hvad vi har talt om i dag, fordi det netop har været netværk, der har været en af de store hovedpunkter. Ja, selve relationen faktisk. Ja. At den både giver mening for os, foreningerne og så også blandt frivillige. Ja. At det er egentlig den, som det går helt ud på. Ja. Så netværk. Hvad er den mest interessante pointe, jeg hørte i dag? Hvis jeg har hørt noget. Er det krævende spørgsmål? Nej, men det er det der ord interessante. Nu skal jeg nok lade være... 40-20-40 har været rigtig godt for mig. Det er, det er rigtigt. Har jo ikke været... Det er ikke noget, man ikke ved, men jeg tænker, at det er rart at få sat ord på. Kan du ikke lige fortælle, hvad 40-20-40 er? Det der med at læring, at det kun er 20% af læring, der foregår i selve øjeblikket, men al læring ligger op til, og så efterfølgende, og hvordan vi så understøtter det bedst muligt. Det har været super fedt at få sat ord på det. Det har været helt klart, det jeg tager mest på.